Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Se, jeg oplever lidt, at jeg nogle gange godt kan tage mig selv i at have lidt ondt af mig selv i situationer. Kender du det der med, at det kan være, at man ikke lige har fået den kunde, man gerne ville, eller nogen er gået for en, eller der er sket noget sådan helt uventet ud over dine forventninger, eller det kan være, at du er blevet fyret, og du er blevet vraget af en kæreste, eller der er sket et eller andet, som der måske ikke lige er helt godt for dig. Og nogle gange kan jeg godt opleve mig selv, jeg har haft en hård dag i Jylland, og masser af foredrag, og så skal jeg køre hjem, og så kan jeg godt sådan halve ondt af mig selv og sige, åh, hvor er det også synd, at du arbejder så meget, og nu er de andre derhjemme og hygger sig, og så ryger jeg lige forbi McD og kører på cheeseburger, og så kører på træstammer og gør alle mulige ting, der gør, at min biokemi ændrer sig, så jeg lige pludselig kommer i godt humør. Men se, det er jo ikke det værste, man kan gøre, nødvendigvis at spise træstammer og McD og sådan noget, medmindre man gør det hele tiden. Min pointe her er, at jeg oplever, at der er rigtig mange mennesker, der har ondt af sig selv. Og det kan altså ikke rigtig betale sig ondt af sig selv, fordi at når man har ondt af sig selv, så er det fordi, man ligger derhjemme og tænker, ej, hvor er det også synd for mig, og ej, hvor er det også bare uheldigt, at jeg har det sådan her, og alle andre har det måske bedre end mig, og eller man tænker måske, man fokuserer på alle de negative ting og gør sig selv sådan mindre værd, end man måske egentlig er. Og det er jo okay nogle gange at være ked af det, og det er også okay at have lidt ondt af sig selv en gang imellem. Problemet er bare, når du er ondt af dig selv, så er der altså ikke andre, der ved, du er ondt af dig selv. Så det er jo ikke sådan noget med, at alle ved, at du har ondt af dig selv, og der er sket noget, og så ringer de og skriver det. Når du er ondt af dig selv, så ligger man måske alene derhjemme og ondt af sig selv, og der er ikke nogen kæft, der ved, hvad du tænker og føler, hvordan du har det. Men se nu her, hvis du er ondt af dig selv, så giv dig selv lov til at have ondt af dig selv en time eller to, og så se at komme videre, fordi at når man er ondt af sig selv, så er det altså bare som når et dyr ude i skoven, får sådan en rådyr, der kommer gående, og så lyser man lige i hovedet på dem med sine lygter, og så stivner den. Fordi når man er ondt af sig selv, så stivner man. Man tager ikke action på noget, man handler ikke på noget. Man er ikke løsningsorienteret. Man tænker på alle problemerne og hvor synd det er for sig selv osv. Så lad være med at gå ondt af sig selv. Det kan slet ikke betale sig. Hvis du gør det, så har ondt i dig selv en eller to timer. Og giv dig selv lov til det, og så se at komme videre. Fordi du stivner, når du er ondt af dig selv. Og der er ikke en kæft, der ved, at du er ondt af dig selv. Og du kan slet ikke bruge den energi til noget som helst. Så se at komme ud over rampen. Dyrk noget motion. Ring til gode venner, fortæl hvordan du har det, i stedet for at ligge med det selv. Se en fed film, sæt noget sjov på fjernsynet, eller ring til en veninde eller en ven. Whatever, gør et eller andet, men lad være med at ligge helt passivt og have dig selv, fordi du stivner fuldstændig, og der er intet konstruktivt, at jeg har ondt af sig selv. Så lad være med det. Du kan ikke bruge det til noget. Vi ses.